I vinters var min gode gamle CBR afsted på wellnessophold, hvor den fik skiftet knaskædestrammer, kædekit, olie, filter, stillet ventiler og fik en ny ventildækselpakning. Så nu spinner den gamle maskine på 36 år simpelthen som om der var ny. Den har selvfølgelig også kun kørt lige knap 113.000 km, så den er jo nærmest kun lige kørt til. Mens Honda CBR 1000 F'eren var ude af huset, så var min intention, at jeg samtidig ville bruge vinteren på at lave diverse forbedringer på min Honda Monkey. Det blev dog forår, inden jeg fik fingeren ud eller kom i gang. Jeg har blandt andet været i gang med at skifte monolog toppladen ud med en monokey topplade, så jeg kan bruge de samme kufferter, som jeg bruger på den store. Det tangerer godt nok til at se små fjollet ud, men hold nu kæft, hvor sidder man altså bare godt. Det skal jo også være sådan, så at manden uden stedsans, han kan finde vej på den lille maskine. Så jeg har været i gang med at montere et SP Connect mobilholder og antivibrationsmodul på motorcyklen, så jeg nu kan få navigation på ruten. Det største projekt i den her ombæring for sådan en som mig uden overdreven mekanisk teknisk snilde, det var dog at få skiftet kædekittet. Heldigvis så var jeg i løbende kontakt med en guru på området, som kunne fortælle mig, hvad for en model kæde jeg skulle finde, som en bedre erstatning for den mildest talt tarvelige originale kæde. Den har nemlig ingen pakninger, hverken OU eller X-ring, så den skal smøres og justeres konstant. Nu har jeg så fået monteret den her fine 420 U-ringskæde og en ekstra tand på det bagerste tandhjul, så nu satser jeg på, at det her det kommer til at køre som en drøm de næste mange sæsoner. Den kører i hvert fald godt med det nu. Her er det ret tydeligt at se, hvor meget den gamle kæde er blevet længere i ledene efter bare 7500 km. Den nye kæde har nok en forventet levetid på 25.000 km. Bøsninger, hjullejer og bagaksel får lige en gang universalfedt inden samling. nummer 3, nummer 2, nummer 1, 199, 98. Cut Ellie. Det er næsten ikke til at tøjle alle de kræfter på det nye bagtand nu. Home sweet home. Efter at være blevet kørt godt varm, så har den til slut her lige fået sig olie- og filterskift.
bemærke lige det lille puttenuttede oliefilter, som min kammerat han sagde, så en sød lille en, næsten skam, den allerede blevet taget fra dens mor. Start med at påfylde 0,8 liter motorolie. Efter 2 minutter i tomgang og yderligere 1 minut stillstand kontrolleres for oliestand og påfyldes efter behov.